Thanks, Tyler. Let's fucking go, dude! Oh, we fucking go! Ja, Dixon. Jo, das ist schon, ja. Ja, das haben wir. Warte mal, behind the spray. Die finishen wir alle. Verheilt. Nein, Bruder. Ja, komm mal. Brenner, ja, mehr Eto, mehr. Du. Komm mal, ja, du. Ja, komm mal. Ja, Bruder. Carrier. 30. Tamur, jeg har alt. 120, 1 HP, han er 1 HP. Nice. Yes. Ikke gå ind lane. Why? Du kommer op. Shake. Han er over os. ...170! Fuldbokset! Død! Gælder den her? Eller ej, det gør jeg ikke. Hvad bjerg på ham? Jeg har fuldet ham. Nej, så var du god. Fuldbokset ham! Strike ham! Død! Kan du komme ud? Kom ud. Jeg droppede min shotgun. 100 bomb, 1 HP, død. På mig. Jeg kommer med dig. Jeg finder her. Fullbox her. Cracket, 1 HP. Nice. Han er over os nu. Mig, fullbox ham. Jeg skal spille flash eller, tror jeg. Ja, kom her. Oh god, sub mig. På fullboxet. En bæres. 100 på den ene. 100 på mig. Jeg har brændt. 100, 1 HP. Død. Nej, det er ikke en du lavede. Nej, det er det ikke. Nej, to solos. Jeg lander på siden. Spiller ham. 35. Hamur. Død. Nej, nej, sidste. Ja. 5 full boxes. Nice. Men det er kun her for at sikre på det hele, registrere det hele. Nice. Det er noget, jeg kan den ikke have noget. Når jeg er inde i zonen. Derovre. Jeg tror, du skal køre. Vi kommer til at dobbelt kille, tror jeg. Nu sætter jeg mere space til dig. Så, en til bok, ja. Hvad skal jeg gøre der? Jeg skal bare have et refresh, så viber jeg igen. Altså, det er fedt. Den ikke kan sætte min nordspil to gange i streg. Kom. Stop. Det er rigtig skop der. Lad på dig. Det er hele vejen over. Kig op og spray dem. Vi kan tage, kom her, splash the gun. Op. Just train. Crack den ene. Han fandt vildt ned. Jeg skød ham ned. Jeg hopper. Nice. Han prøver på mig, Nice, jeg prøver at komme op. Hvor skal du ned? Han droppede. Ja, vi viber. Skal vi connect? Jeg har 200 match kun. Han har. Ja. Tag. Jeg har splittet begge. Vi skal frem her. Kig op. Hold high. 30. Vi skal have et refresh. Nej, jeg tror godt, vi går over på den. No tool. Bare ikke. Har vi hvid healing?
Spray mig. Nej, to. Ja, to af de her chiliflasker. Okay, ja. Og spray second height. Jeg har 0 af jer. Ja, jeg har. Kom her. Hej, så jeg spiller. Nå, fuck. Åh, jeg er super. Okay. Bare sidde på mig her. Hvis vi skal gå for refresh, kan vi gøre det sammen her. Tag så ud, kvæk. Tag så ud. Nice. De kan ikke få det. Jo, vi kan godt få det. Jeg går efter det. Go for det. Jeg har. Jeg fik 300 mats. Okay, bare kom op her. Tag. Jeg har 2 floppers. Skal du have dem? Ja. Tag floppers nu. Lånspad. Nej, det var lånspad. Fik du dem? Okay, nice. Hvad spørger jeg? Det går frem her. Ja. Vi kan bare cut dem off her, så bare bliver sammen her. Du skal bare ikke dø nu. Et HP ind. Cracket, et HP. Jeg bliver bare her. Cracket en anden en, tager så ved. Jeg kommer. Der er nu i zonen. Der er fucking mange kill ting på her. Tager så ved. Spray second height her, eller ikke? Jeg fik ham. Nice. Bare spray. Der er okay match med dig, hvor mange match har. Jeg har kun 140. Død. Det er 2 på 2, nej, 2 på 1, men kom op, please. Okay. Og så spray ham op. Pas på, at jeg charge. Let's go. Det er fucking vigtigt, det der. Jeg bliver spredet. Ja. Kan jeg komme ind? Hvor den her, så der. Kom her. Vi kan nemt. Lofa, vær klar til Lofa. Kig efter height. Ja, true. Jeg kan oplære sig. Kom, charge flash. Ja, okay. Ja, vi har height. Fully konet ham. Kan du charge flash bare en gang? Jeg har ikke så mange med, så 300 med. Stop det her. Jeg har en harpoon, du skal få et til dig. Det er fint. Kan du chokes med mig ved en gang? Longfatter. Mange, ja, kom, jeg chokker. Spørg ham, spørg mig. Okay, jeg spørger. Det er dræbt en. Nice, 35. Jeg får nogle match her. Jeg får det op, der er meget godt. Jeg kommer op igen. 35 kvækket, 35 hvid. 35 hvid på goldtrooper. Vi skal sidste refresh nu. Vi er nødt til at spraye folk. Jeg har 120 match stadigvæk. Så spil igen den her. Jeg har kun 76 bills. Kom op igen. Jeg ved godt, du gør med det der. Please come up. Det er ikke det der. Ja, men jeg er på dig. Okay. Jeg går også fremad. Kan du blive frem? Jeg har 4 bills. Ah, tag. Splitter. Ej, jeg fandt det, what the fuck? Spray down! Body! Nice. Fik du match? Jeg er alle match i verden, Okay, nice, kan jeg få? Jeg har 2 bills. Jeg tager det. Lånspil. Fint. Kom her. Jeg er cheated flash lige igen her. Ja. Jeg har... Hvor mange af jer skulle har du? Jeg har 100. Tag det. Og spray ned under dig. Jeg har. 35. Jeg prøver noget nu. Lige der. Jeg prøver lige, at de går på medkit, tror jeg. Jeg har 3 floppers. Giv mig dem lige alle sammen. Kom, vi bare sidde sammen, Mads. Jeg har 3 bills. Kom her. Jeg går ned. Nu, de er bills. Jeg skal ned og se, om du kan frag. Jeg sprayer med dig. Gå ned, se om du kan den. Bare spray dem. Tag dig ud. Så du kan få de mandstab, måske. 36.
fucking go, dude! Oh, we fucking go, dude! Adop, adop. Nej, du er faktisk alt for vildt. Det er lige på en 3 ud af 4 games. Adapt, adapt. Oh, this is fucking gold, dude. Oh, this is fucking gold, dude. Let's go. Dude, vi er top 10! Kan hele vejen ned her. Land her, land her, agtig. Jeg lå her, jeg lå her. Jeg kan lige nu. Jeg får en katter igen, tænker jeg. Hold on. Vi kan skyde en ned, jeg kommer ned. Kom her. Fækket 1 HP. Åh, han har bundet mig. Ind i boksen. Nice, lige. Insta. Jeg har church presses. Jeg har 6 church presses. Jeg splasher bare insta. Okay. Jeg har en launch pad også. Okay. Åh, det fuck det der. Nej, okay, ikke engang, altså. Du kan få mit... Åh. Hvad er det der for noget? Ja, jeg tror, jeg hopper lidt op til at hoppe ned på chesten. Det er den ene, der hopper ned også. Jeg har et SMG her. Jeg er kun 29 på ham. Død. Nice. Se om du kan få mig ind, måske. Jeg bliver finished, det er fint nok. Tag min minis nu. Jeg finder hurtigt. Jeg har en idé, dog. Den foran bliver taget, seriøst. Ja. Lad os se. Nice. Finish, go to finish, maybe. Nice, men god. Du skal bare ind. Du har masser af mass. Du skal bare oppe. Oppe. Ikke kun til kældelsen noget. Bare oppe. Alle bliver så skok. Du skal bare oppe. Du har ikke mange masser bag nu. Du har 200 mass. 100 mass. Bare vej der. Nu vil vi gå til at poppe mækket. Du har 0 bills. Du kan med, du går ud. Nice. Må du gå. Finish. Må du gå. Der er floppers. Der er nogen lige der. Du er den bedste. Du har alle matchværende. Cap. Full build. Du har 4-4-0. Bare pop mini. Fed min børn, Dixie. Fed min børn. Du skal bare ind af. Ja, nice. Bare suge så mange placements, du kan. Vi går over dig. Pas på maybe bag dig, bare lidt bag dig. Hvis der er nogen, der kommer bag dig. Jeg tror, du er sikkert en hype maybe, så du skal bare cap hype. Ja, nice. Du viber. Du har stadig en masse. Alle masse verden. Nice. Og minis. Du har stadig masse tilbage. Ja, nice. Du kan ikke nå det. Du er den bedste. Nej. Altså, fed med børn. Og så kigger vi efter refresh derfra. Ja, præcis. Altså, jeg kan bare fulltappe med brick. Jeg healer bare en heal. Jeg har præcis lige bare, jeg får den bare nu. Og så fulltapper jeg bare her. Og stik sammen, sidde sammen med ham. Ja, jeg sidder bare med full charge. Hvis der kan jeg godt bygge wood. Ja, prøv at gøre det. Lidt, bare lige lidt. Når vi insta bliver spillet, jeg prøver bare at holde under os, hvis nogen kan spille os ned.
langt over sammen. Vi skal droppe, vi dropper lidt her. Jeg tænker, det er fint nok. Ja, det er fint nok der. Fag er slået, nej, det er bare live. Ah. 45 hvide, 45 hvide. Ja, nu er det jo fast. Du må vækse, du må vækse. Ind. Sådan der, sådan der. De er væk. Vej, 3, 2, 1, nu. Åh, jeg blev bare harpunet ned. Jeg er død. Det er min. Bare farm placements. Der ligger match, der ligger slash. Du har ingen match. Ingen match. To bills. Du har chili, sugar pop. Lidt ekstra. Du har 1000 placements her. Altså bare farme det. Ikke gå slow, maybe. Du har ikke... Du er så god. Du har... Kappe alle mads. Næsten. Bare byg. Den går lang. 500 mads. Order. 200 mads. Pas på under dig. Order. Vej. Du har ingen match næsten. Ingen match. Et bælt. Nej, to bælts nu. Et bælt. Nul bælts. Let's go. I know we are so fucking good. Let's go. 402.